Deltagerne er på plads på vej afsted. Starten er gået til Tuborg Jysk 4-års Grand Prix. Publikum er med på noderne. Alle heste går fejlfri fra start. Nummer 3, Bulgari Peak, tordner til spids. Nummer 3, Bulgari Peak, tog konkurrenterne på sengen og drønede til spidsen. Han har sagt det tidligere, den er hurtig, hvis jeg trykker den af. Det har jeg aldrig gjort endnu. I dag gjorde han det. Sten Juhl tog spidsen med nummer 3, Bulgari Peak, dæmper tempoet med Bad Moon Rising i ryggen. Midt i banen nummer 2, Beyblade på vej frem, udvendig 5, Blackman. Sat af i tredje spor, Morten Juhl bakker med. Der sidder nummer 4, Børge. Frem indvendig nummer 8, Bailey. Men det er foran 3, Bulgari Peak. Bulgari Peak på vej over på bagsiden og åbner de første 500 meter i Staljogerens farver og gør det efter 17,7. I føring nummer 3, Bulgari Peak, et par længder i front til nummer 1, Bad Moon Rising, udvendig nummer 2, Beyblade. Derefter inderbanen nummer 8, Bailey, sporene på vej nummer 6, Bivo Torkdal. Men det er i fronten nummer 3, Bulgari Peak. Det er udvendigt nummer 2, Beyblade. Feltet bliver lidt tættere samlet nu her. Kun bagude af Blue Knight noget efter. Vi får en galop ude i sporene kort for nummer 6, Bivo Torkdal, der altså heller ikke i dag finder rigtig rundt på JVB. I spidsen af løbet nummer 3, Bulgari Peak, udvendigt 2, Beyblade. Den sad også udvendigt i prøven. Der var det på den førende ved den lejlighed, Blackman. Det er i fronten nummer 3, Bulgari Peak, der er baseret de første 1000 meter. Tempoet siger bare 20,8. Helt taktisk afviklet med 3, Bulgari Peak i front. Er publikum dernede, så frem med lapperne. Nummer 3, Bulgari Peak, sendes ud på den sidste runde. Favoritten nummer 1, Bad Moon Rising, er lukket inde. 2, Beyblade kommer tættere frem nu, men det er altså i fronten, at Bulgari Peak skal slås. Den fører løbet an i langsomt tempo med udvendige 2, Beyblade. De har favoritten inde i sækken, nummer 1, Bad Moon Rising, derefter nummer 4, Børge. Så i inderbanen som næste nummer 8, Bailey, der er ved at løbe ud af både sele og vognen af friskhed. Bagved den har vi fortsat siddende nummer 6, Bivo Torkdal. Sidst i hovedfeltet 5, Blackman. Men 3, Bulgari Peak foran, han kører sådan lidt i rygsten hjul, således at Bad Moon Rising bliver inde i hullet. 3, Bulgari Peak, udvendigt 2, Beyblade, indvendigt 1, Bad Moon Rising, men det er fortsat Bulgari Peak, og den ser rigtig godt ud frem i spidsen, løber og venter på at få signal, og den er brølstærk. Nummer 3, Bulgari Peak, på vej ind i sidste sving, åbner de første 5 af sidste omgangskilometer på 15,8. I anden par udvendigt nummer 4, Børge. Beyblade sidder fortsat i anden spor, men det er Bulgari Peak foran, der er klar til at tage imod. Nummer 3, Bulgari Peak, har nu kun 300 meter hjem. Sten Juhl har fuldstændig kontrol på konkurrenterne. Fører med Bulgari Peak, udvendig Beyblade, indvendig Bad Moon Rising. Så er det Bulgari Peak. Bad Moon Rising forsøger at hænge på, men han kører væk. Gør det med Ready Cash sønnen foran. Nummer 3, Bulgari Peak, der er på vej hjem til Staljogeren og giver ham en fantastisk oplevelse. Det gør Staljogeren, de vinder med Bulgari Peak foran 1, Bad Moon Rising eller 8, Bailey. Nummer 3, Bulgari Peak for 1, Bad Moon Rising. 8, Bailey var tredje. 4. plads til 4, Børge. 5. plads til 5, Blackman. Det løb her, det gik til Bulgari Peak. En af de heste i feltet, som havde mindst rutine, den vandt løbet. Han kørte til spidsstenhjul, gjorde det på et splitsekund, og derfra styrede han hele vejen hjem. Han snakkede til hesten hele opløbet ned, og den svarede ved at lægge større og større skridt under sig, Bulgari Peak. Den vandt Jysk 4-års Grand Prix, og kan tage skridtet måske op på derbytronen, når vi kommer til august. Den er efter Ready Cash af In Purse of Victory. Den er opdrejet af Studeri og Kennel Peak IS. Den ejes af Staljogeren, og det er altså bag kender vi den kendte rapper Jesper Dahl, som for øvrigt skal deltage i Vild med Dans, når vi kommer til efteråret. En ny side af Jokeren får vi at se der også, men må ikke også, at der er glade miner i vindercirklen, når Bulgari Peak har taget sin første storløbstriumf. Tuborg Jysk 4-års Grand Prix 2017 går til Bulgari Peak og Jokerens hest her. Tillykke, Jesper. Tusind tak. Hold kæft, jeg er ovenud lykkelig. Mit hjerte hamrer derudad. Jeg så dig optræde forleden i Odense. Du dansede jo næsten mere her der i opløbet her. Det var jo helt vildt, som du gik op i det. Ja, fuldstændig. Vi kom for at køre vedløb, og tusind tak til Sten. Han er fantastisk træner og den bedste kusk, Danmark nogensinde har haft, og Bulgari er fuldstændig uforlignelig, og tak til Flemming Jensen også for at kvalificere os, og der er den hest, den kan fucking løbe, altså. Jamen, det var helt vildt. Var du ikke overrasket over, at han trykkede sig til spids? Det har vi jo sjældent set fra den.
Jo, altså, det havde vi regnet med, eller vi kom for at køre vedløb, og der blev også meldt ud, at vi kom for at løbe en kap, og det er bare dejligt at se en kurve med vores hest, der går sådan her, ikke? Der går opad. Altså, efter at Bulgarien er kommet til os og Sten, så er det bare en fornøjelse at se på den. Det her, det er jo et kæmpe løb. Det er det billigste. Ja, det er den. Der er jo derby sidste søndag i august. Du kan... Og jeg skal også sige dig, at prøv at den hest, ikke? Den har nogle lunger, den kan altså løbe langt også. Du skal snart ud og danse foran en masse mennesker. Du kan allerede begynde at øve dig her. Ja, lige præcis. Hvor er du fra? Jeg er fra havnen. Jesper Jokeren, tillykke. Vi skal have snakket med en hel masse også. Peter, vi går herind, så vi får publikum med bag ved os her. Studeri, Kennel Peak IS. Det er dig, Peter. Hvor fedt er det her lige nu? Det er super fedt. Det er super fedt. Vi kan mærke, at Jokeren er glad. Du virker næsten lige så tændt. Jamen altså, vi går og tænker på, at det her det er måske årgangens bedste hest. Jeg har bare ikke bevist det før i dag. Du har haft mange fine heste gennem tiderne. Kan den her måske bringe dig endnu højere op på opdrætterranglisten? Det håber jeg da. Hvor tidligt kunne du mærke, at det her var noget ekstraordinært, Peter? Jamen, man tænker jo, det hele bider sig selv i halen. Vi havde en rigtig fin hest der i Peak Performance, der tjente mange opdrætterpenge til os. Vi køber for de penge, vi tjener der købte vi moren til Bulgari Peak. Vi dækker hende med ready cash. Det er stort. Hvordan var det at opleve løbet? Det er fantastisk. Det er dejligt. Super. Dæmpet ned til 20 fart, så tænker man så, nu går det. Ja. Det er fantastisk. Hvor spændende bliver det for dig som opdrætter op mod derby-prøverne og derbyet? Jamen, det er jo målet for enhver opdrætter. Når du trækker dem ud af moren og ser, at det er det levedygtigt følge, så drømmer du. Du drømmer om at vinde derby. Er der flere spændende søskende til den her? Ja, det er der. Vi har en på derby-aktionen efter Explosion Matter, en hængst. Det blev ikke kedeligt af den sejr her? Slet ikke, nej. Kæmpe tillykke. Tak skal du have. Tag godt imod at give en klapsalve til opdrætteren Peter Stenå. Vi fortsætter med Sten Juhl. Både ejerkreds, opdrætter, de danser nærmest rundt dernede. Jeg forlanger ikke, at du skal danse rundt, men jeg forventer i hvert fald, at du er super lykkelig lige nu, Sten. Jo, det er klart, at når de går op i en højere enhed, så er man bare op og køre, og ja, det er selvfølgelig også. Tog du konkurrenterne på sengen i startmomentet? Var det en taktik, du havde gået allerinderst inde med? Nej, jeg ligger ikke i sådan en decideret taktik, men indretter mig efter, hvordan han er hesten, og han vil fremad, jeg lå ham gå. Vi så i nogle af dens første starter, at du lod den åbne lidt, men så har du ligesom gemt den veksel lidt, synes jeg. Det kan jeg ikke huske. Nej, men det var forrygende det her. Er du så kunne dæmpe til 20 fart? Det har du vel ikke drømt om? Nej, men han er egentlig ret så regulerbar, når han først er i gang. Det er, hvis jeg tager alt for hårdt i ham, så kan han godt blive irriteret, men i dag havde jeg dæmpet ham, og jeg havde faktisk vatudtræk på ham også for første gang, men det blev aldrig nødvendigt at rykke i snoren. Han bare sprang frem af inde på opløbet. Så der var alle kræfter at køre med. Kommer den i mål med kræfter i behold? Kan man tale om det? Det gør den helt sikkert. Det er ekstremt lav puls, når jeg træner med ham, så det er ligesom bare, han kan opføre sig ordentligt. Det er det, der skal fokuseres på. Men der har vel egentlig ikke været så mange opførs og sig ordentlige problemer, siden du har fået den i varetægten? Nu er jeg selvfølgelig ikke med til daglig, men det vi ser på banerne, synes jeg, der ser meget eksemplarisk ud. Ja, men hvis du ser lidt efter, så kan du godt se, når jeg drejer med ham, at han er irriteret, når jeg vil have ham rundt, og han er irriteret, hvis jeg tager i ham i nogle situationer og slår og fortæller, hvad det giver han ikke, at jeg skal dirigere ham. Sten, hvad skal han lave frem mod derbyprøverne nu? Hvad tænker du er starter og træningspas og lignende? Nu tjekker vi op på ham på tirsdag og ser, om der er nogle små ting, der skal justeres. Det kan godt være, at dyrlægen finder en kode eller en knæ, der måske trænger til lidt hjælp, og det tjekker vi op på tirsdag, og så ser vi og lægger planer ud fra det. Er det en potentiel derbyvinder, vi har set her? Han har kapaciteten til det, men jeg ved også, at han kan gøre sig væk på sådan en derby i dag, men vi håber. Kæmpe tillykke, venter om at tage imod en stor hyldest. Tak skal du have. Sten Juhl og Bulgari Peak vinder Tuborg Jysk 4-års Grand Prix 2017.